Hvor mange heste har sådan en rangløser? Jeg laver 1000 heste i dag. Jo, og det er sådan, det er ikke. Det vil sige, at den er 1000. Ja, den er 1000, og den er kompressor. Der sidder nogle 71 kompressor lavet på, som vi kan bare kan give om, og så give mere tryk. Det kører kun med en halv bars lavet tryk lige nu. Okay. Og benzinen, hvad er for en benzin, der bruger? Vi kører med almindelig 95 benzin og 100 octan, når vi kører på striden. Og for ikke at få noget tennisbanken med motoren. Ja, men 1000 heste. Det kræver også sådan et vedligeholdelse, der skal renses med tændrør og sådan noget. Og der skal prøve at kigge efter hver år, der skiller vi en ader og får en båd efter. Ja. Og får samlet igen, så der er klar til ny sæson. Ja. Hvis vi hører, når man har med 1000 heste at gøre, så er jeg sikker på, at så skal der også bruges en motorolie. Hvad for en slags motorolie bruger man så? Vi kører med en syntetisk, der hedder 1060. Ja, 1060? Ja. Og hvor mange liter skal den have for den? Og jeg mener, det er omkring 7,5 liter. Ja. Ja, 7,5 liter. Så kører man, skifter man tit olie på sådan en godt. Det gør jeg efter hver weekend. Efter hver weekend? Ja. Så er jeg sikker på, at der ikke er noget galt. Der er noget metalstumper i. Ja, okay. Ja. Når du så kører drag race, så kan man selvfølgelig ikke køre med sådan en her på landevejen. Så skal den transporteres. Ja. Og det gør du så på? Så har vi en lastbil til. En lastbil. Og så går ja, og der bliver den bare kørt ind. Ja. Og så kører man bare rundt. Så der er stævner, vi skal til. Ja. Vi kører show også, jo. Burnout show. Ja. Rundt om plads. Ja. Også i udlandet? Nej. Ja. Kører kun her. Kun i Danmark. Ja.